den nordligste spids i Danmark. Der, hvor havene mødes, naturen er barsk og lyset særligt. Her opstod i slutningen af 1800-tallet en af Danmarks gennem tiderne mest indflydelsesrige kunstnerkolonier. Det lille fiskerleje Skagen var tilholdsstedet, og kunstnerne fandt motiver til deres friluftsmalerier i naturen og blandt de lokale, men også i fællesskabet af kunstnere. Kunstnere som P.S. Krøyer, Michael og Anna Anker kom med strømninger fra hele Europa til dette afsides sted. Så man har kommet her for at male og for at udvikle sin kunst og dyrke friluftsmaleriet. Men når man så havde fri, så blev der slappet af og snakket, diskuteret kunsten og holdt fester. P.S. Krøyer var allerede en etableret kunstner, da han første gang slog sig ned i Skagen i sommeren 1882. Han er kendt, og han kommer med alle sine erfaringer fra Frankrig i bagagen og har vist det frem på de danske udstillinger, så de andre kunstnere ved, hvem han er. P.S. Krøyer malede mange af sine vigtigste malerier i Skagen, i det fri med de motiver, der omgav ham. Nu skal et af hans mest kendte værker, Sommeraften på Skagen, Sønderstrand, sammen med en række andre Krøyer-værker til Paris i den største internationale soludstilling i nyere tid. Værket blev udstillet i Paris, og derfor er det rart at se, at det vender tilbage. P.S. Krøyer blev født under trange kår i Norge i 1851. Faderen er ukendt, og moren så hårdt ramt af psykisk sygdom, at hun ikke kan tage vare på sit barn. Krøyer får derfor i stedet for sin opvækst i København hos morens søster. Hans talent for at tegne er exceptionelt, og det får ham ind på kunstskolen i en tidlig alder. Og allerede som 19-årig er Krøyer færdiguddannet fra Kunstakademiet i København. Krøyer er skolet af nationalromantikken på Kunstakademiet i Danmark. Men han er også en del af det gryende moderne gennembrud, og ønsker at komme ud i verden for at hente inspiration og fornyelse med hjem til den danske kunstscene. I 1877 ankommer Krøyer til Paris. En by, som på mange måder bliver central for den unge Krøyer. Ikke blot blomstrer kærligheden her, men den kunstneriske inspiration, han henter med hjem, og det livslange forhold til Paris' kunstscene, får stor betydning for Krøyers virke. Il arrive à Paris au mois de juin, c'est-à-dire au moment de la plus grande activité artistique parisienne, puisque c'est le moment où se tient le salon. C'est le moment où l'École des Beaux-Arts expose les travaux des élèves pensionnés de Rome. C'est un moment très, très important. Je pense que la peinture de Monet en 1877, ça le dérangerait, il ne comprendrait pas tout à fait. Il faut pour ça un cheminement qui va passer donc, par ses séjours à Cernay-la-Ville ou à Concarneau, quelque chose qui va l'ouvrir sur une autre manière d'aborder la peinture. Da Krøyer kommer til Paris, der er det en helt anden type kunst, han ser, end hvad han har været vant til her i Danmark. Han kan ikke forstå, hvorfor værkerne ikke er færdige. Krøyer indskriver sig på Léon Bonnards kunstskole og bliver optaget af den nye naturalisme. Jeg pense que les moments importants qui vont orienter la carrière de Krøyer, c'est un peu après son premier voyage. C'est après 1878, après 1879, puisqu'il ne vient pas tous les ans, hein, c'est après l'irruption du naturalisme. Det er både i forhold til motivvalg, og så er det også i forhold til måden at male på. Det er ikke længere de historiske scener, men det er almindelige mennesker. Det er arbejderne, det er bønderne, det er fiskerne. På et tidspunkt kalder han sig selv for fiskermaler. Så han danner sig en identitet ud fra sit motivvalg. Godt 10 år senere, da Krøyer er tilbage i Paris i 1888, møder han den unge danske kunstner Marie Tripke. Marie har været Krøyers elev i København, men det var i Paris, at mødet mellem de to bliver til kærlighed. I 1889 skifter de sig og tager på bryllupsrejse et helt år til Italien for at male sammen, før de vender tilbage til Danmark. Krøyer og Marie Krøyer, de var et meget celebert par. Det var sådan et powerpar, som man gerne ville skrive om i aviserne. Hun var aldeles smuk,
og han var jo efterhånden rig og berømt, så det var et spændende par at beskæftige sig med. De maler dette dobbeltportræt sammen i 1890. Marie maler PS, og PS maler Marie. Det er svært at sige ret meget om, hvordan de har set hinanden, fordi vi kan ikke se dem over skulderen. Vi ved ikke, hvad de har tænkt og hvad de har drømt om. Men noget af det, man kan se i det billede, det er, at de anerkender hinanden som kunstnere. Ellers ville de ikke have malet på det samme lærred. Man ser relativt tydeligt, at de har hver sin stil og har fået hver deres uddannelse inden for maleriet. Man ser, at Krøyer han er meget detaljeret og meget jævn og udfører et virkelig smukt portræt af sin hustru i det her billede. Man ser på den anden side, at Marie Krøyer er en yngre kunstner, der har fået en anden uddannelse end Krøyer, og derfor fører penslen lidt anderledes. Marie er nu en del af Krøyers motivverden, sammen med fiskerne, de lokale børn og kunstnerfællesskabet. Blandt de mange kunstnere i Skagen er fastboerne Anna og Michael Anker. Anna og Marie kender hinanden fra Alfred Philippe Rolls kunstskole i Paris. En sommeraften i en skumringstime, hvor de to kunstnere og venner, Marie og Anna, går langs vandkanten, fanger Krøyer dem i et fotografi, som bliver brugt til skitse til det, der bliver et af hans mest berømte malerier. Den ene, Anna Anker, en kendt og anerkendt kunstner i Danmark, og den anden, en Marie Krøyer, en kunstner, der kun udstillede ganske få gange og havde svært ved at opretholde en kunstnerisk produktion. Det, vi ser i maleriet sommeraften på Skagen Sønderstrand, det er en tusmørkestemning, som han i forvejen har beskæftiget sig med tidligere, men her bevæger han sig et skridt længere hen imod et stemningsmaleri, der ikke har 100% rod i virkeligheden. Med sommeraften på Skagens Sønderstrand bevæger Krøyer sig væk fra naturalismen. Han begynder at manipulere en lille smule med virkeligheden. Han ændrer på kontrasterne, farverne. Han fjerner det tang, som vi kan se på fotografiet. Det er ikke længere til stede på stranden i maleriet. Han ændrer på farverne, sådan så båndet omkring Marie Krøyers liv, det er gult eller orange i farverne, hvor på fotografiet, der kan man se, det er sort. Så farverne, de skal passe med hans virkelighed, og ikke med den virkelighed, han har set. On est en 94, donc on est à un moment où en France il y a un nouveau mouvement artistique qui se développe, qui est le symbolisme. Et le symbolisme, donc c'est plus du tout le monde de la réalité, c'est le monde du rêve, c'est le monde de l'esprit. Et vous avez ces deux femmes qui déambulent sur ce bord de mer, la mer et la terre, deux femmes qui déambulent, c'est un côté éminemment symboliste. Et mélancolique, et je pense que les gens y ont vu une scène de genre, mais y ont vu aussi quelque chose qui allait plus loin, qui était une réflexion sur l'existence, la nature humaine, ou la nature tout simplement. Krøyer har malet den blå time, som vi kalder det, altså en tusmørke stemning i Skagen. På den ene side et utroligt simpelt værk, men på den anden side så er det virkelig håndværksmæssigt godt konstrueret. Der er rigtig mange ting i det her værk, som er interessant at gå dybere ind i, og det er bare noget, der kan tale til os umiddelbart i dag. Det her er et værk, der er meget skrøbeligt, og det rejser sjældent. Så normalt så låner vi det ikke ud til udstillinger. Det her det er noget, vi har prioriteret, fordi vi synes, det er vigtigt at vise Krøyers værk, der hvor det også hører til.
Jeg ser efter, om der er nogle skader på maleriet. Altså, det er jo et maleri, som er over 100 år gammel. Og det vil sige, at det har været, det har været i alle mulige slags klima. Farvelaget har stået og bevæget sig på grund af lærret. Det står og bevæger sig alt efter, om det er et tørt klima eller om det er et fugtigt klima. Så det vil sige, at det skal ud af det klima, der er her i, på Skagen, og så ned til Frankrig. Der var en lang periode efter 2. verdenskrig, hvor det var en anden type kunst, der var i fokus og i centrum. Og der var Krøyers kunst noget, man så på som næsten som kitsch. I dag der er holdningen helt anderledes. Man er begyndt at interessere sig meget mere for den her periode. Og dermed er Krøyer også blevet relevant for os i dag. À Paris. Personne ne connaît Krøyer, mais tout le monde connaît Krøyer. Alors pourquoi? Parce que à Paris, on voit plein d'expositions, on voit plein d'artistes et on ne retient pas forcément les noms. Vous sortez ce tableau et tout le monde dit « Ah bah oui !» Parce qu'en fait, il est déjà venu à Paris. Il a été utilisé pour beaucoup de couvertures de livres, il a été reproduit dans beaucoup d'ouvrages sur la peinture. Et donc, Krøyer n'est pas un inconnu, mais il n'avait pas eu de rétrospective à Paris. Et donc là, c'est un concours de circonstances qui permet de montrer un peu plus et de faire que, à la fin de l'exposition, je pense que les Parisiens se souviendront de qui est Krøyer. Krøyers sidste store værk, Sankt Hans Plus ved Skagen Strand, blev skabt hen over 14 år, og han døde blot få år efter i 1909. Så det, han viser os her, det er kunstnerkolonien, sådan som han ser den i 1906. Den indkapsler ligesom alt det, der er ham nært og kært i den her periode. Det er lyset med fyrtårnet her, ilden og månen. Det er hans venner, familie, kunstnerkollegaer og lokalsamfundet her i Skagen. Til venstre ser vi Marie og P.S. Krøyers datter Vibeke, og bag os i billedet Marie Krøyer med den mand, den svenske komponist Hugo Alfvén, som hun senere skulle gifte sig med. Idyllen vi ser i sommeraften på Skagen Sønderstrand er brudt. Marie og P.S. Krøyer bliver skilt. Marie flytter til Sverige, og Krøyer bukker under for sygdom og sindslidelser kort tid efter. Krøyer er teknisk dygtig, og han har et blik for naturen og for virkeligheden og for den menneskelige følelse og for lyset. Han mestrer det hele til perfektion. P.S. Krøyer er udstillet på museer verden over. Men det er første gang, at Krøyer får en soludstilling i Paris i nyere tid. Byen, som Krøyer besøgte hvert år det meste af sit liv. Hvis kunstscene han følte sig så forbundet med, og hvor han mødte kærligheden. Nu vender Krøyer tilbage med det skandinaviske blå lys.